Vi har været på messe i Middelfart med vores fiskerejser fra Fiskelodge. Der havde vi en lille konkurrence, hvor man havde mulighed for at vinde 2 gavekort på 1000 kroner til brug ved rejser. Og det vi har i Fiskelodge lige nu, det er Cape Cod, og det er Island. Og det vi skal se nu, det er jo, hvem er de heldige vindere. Jeg har navnene i den her pose her, og så vil Lars, han vil trække de 2 heldige vinder. Der var 2 nok, når vi tager den ene. Den første, det er Tjarno Pedersen. Ryster lige igen. Og så har vi en mere her. Det er Jonas Jørgensen. Og så er der resten af posen her. Vi vil kontakte de 2 heldige vindere på enten mail eller også på telefonen. Og vi håber, vi hører nærmere, og vi ser dem til en god tur. Ellers så er vi jo ved at være klar til efteråret, hvor vi skal til både Cape Cod og Island. Og meget snart der bliver der lagt rejser på for 2025 også, med de samme destinationer. Vi håber, I bliver inspireret på messen og vil med os på tur.